Lige før, der sagde statsministeren, at det er længe siden, at der har været så få mennesker på offentlig forsørgelse. Det er også længe siden, der har været så mange børn i fattigdom i Danmark. Og for omkring en uges tid siden, der kom der en ny rapport, som viser, at der sidste år kom 12.000 flere børn til at leve i fattigdom. Så nu er vi oppe på knap 65.000 børn her i Danmark, der lever et liv i fattigdom. Samtidig er der blevet slået rekorder igen på antallet af familier, som har måttet søge om julehjælp. Altså hjælp til bare at få sådan en jul med en flæskesteg og måske et par gaver og noget risalamang, som alle andre nyder så meget. Oven på de tal, og med det i baghovedet, så har statsministeren og Dansk Folkeparti så lavet en finanslovsaftale, som med nye markant lavere ydelser går målrettet efter børnefamilierne. Og det fik mig til at tænke på en pædagog, som engang jeg hørte fortælle om konsekvenserne af børnefattigdom. Og sådan en meget simpel historie fortæller hun om en dreng i børnehave, som er ved at gøre sig klar til at gå ud på legepladsen med alle de andre børn. Og så begynder han at græde, fordi han kan ikke få sine sko på. Og det viser sig, at drengen han tror, at hans sko er blevet for små. Og udsigten til, hvad hans mor skal gøre, fordi hun ikke har penge til at købe nye sko, for et lille barn til at bryde sammen. Det er konsekvenserne af børnefattigdom i Danmark, som er meget simpelt, men meget sigende illustreret. Børn i fattigdom, de bekymrer sig om penge, og de tager voksenansvar på sig. Og det betyder at bare, at der ikke er plads til leg, men også, at der ikke er lige så meget tid til regnestykker og grammatik, og så klarer man sig dårligere. Og børn i fattigdom bliver holdt uden for fællesskabet. De kan ikke være med til nisseleje, og der er ikke råd til julekalender, som mange andre børn nyder godt af i december. Så spørgsmålet er sådan set meget simpelt. Var det målet med finansloven, at der skulle komme flere børn i fattigdom næste år? Værsgo, statsminister. Målet med finansloven, det er at sikre, at Danmark bliver stærkere, rigere og mere rimeligt. At flere mennesker har noget at stå op til. At flere kan forsørge sig selv. Og nu har vi altså det laveste antal offentligt forsørget i noget år siden 1987. Og vi har en ledighed, der er så lav, at den ikke har været, bortset fra de to år lige før vi ramte finanskrisemuren, så har vi en ledighed, der er så lav, som den ikke har været de sidste 40 år. Og det er rigtig, rigtig, rigtig godt. Og derfor er det jo også sådan, at når man kigger lidt mere ned i de her statistikker, så vil man jo se, at de børn, som AI-rådet nu vurderer, skal listes, det er jo ikke de samme børn år efter år efter år. Der er en betydelig mobilitet. Og det er rigtig godt. Fordi det bedste er, som jeg siger, altså at børn kan se op til forældre, der går på arbejde og tjener deres egen penge. Og så kan der være nogle veje derhen. Der kan være en selvforsørgelses- og hjemsendelsesydelse, som er på et lavere niveau, der skaber en stærk tilskyndelse til, at man kommer i arbejde. I kombination med, at vi har skabt en integrationsgrunduddannelse. Der er dobbelt så mange, der nu er selvforsørgende efter 3 år som asylansøger og familiesammenført i Danmark, som da jeg fik statsministerposten. Det er rigtig godt. Fordi det er sådan set vejen ud af varig fattigdom. Altså, det er vejen ind i varig velstand. Det er sådan, jeg ser på det. Og så anerkender jeg fuldt ud, at der kan være nogle udfordringer. Det er blandt andet en af grundene til, at vi jo også i den her finanslov, meget bekendt, har afsat en pulje på, hvis jeg husker rigtigt, 4 millioner kroner til brug for nu konkret det med den tilstående jul, som fru Pernille Skipper er så optaget af i forhold til de her målgrupper.